Velkommen til Den Ægte Sandhed. Det er et program, hvor jeg prøver at finde ud af, hvad meningen med livet er. I dag har vi besøg af 2 gæster. Alex, som er ret troende muslim, og Michael, som er ateist, og har mange fordomme omkring muslimer og deres tro. Alex, hvad indeholder de 5 søjler? Den første søjle, det er bekendelsen. Den anden, det er bønnen. Den tredje, det er almissen. Den fjerde er fasten. Og den 5. søjle og sidste søjle, det er pilgrimsrejsen. Og hvad betyder de her 5 søjler så for dig? Ja, min trosbekendelse, den er utrolig vigtig for min tro. Den lyder, der er ingen Gud, undtagen Gud, og Muhammed er en profet. Det er selve essensen af islam. Men så det du siger, det er, at det ikke er Jesus, der er profet, men det er Muhammed i stedet for? Jo, Jesus fred være med ham, men han er bare ikke den sidste profet. Hvad så med den anden søjle? Jamen altså, bøn det er et ritual, som en muslim, som muslim skal udføre 5 gange om dagen på fastlagte tidspunkter. Når man beder, så skal man stå i retning af Mekka, som er den hellige by, og man skal give Gud ære og takke ham og sige, at du frygter hans dømmekraft. Ja, så undskyld, hvorfor skal man vende mod Mekka? Det er selve centrummet i vores tro, og det er der, vi beder til. Jeg synes faktisk, det er utroligt spændende at høre om, og jeg lærer jo en masse nyt i dag. Men skal vi ikke gå videre til den næste? Jo, lad os det. Den tredje søjle, det er almissen. Det betyder, at hvis man har lidt mere end andre, så skal man give ud af det. Altså sin overskydende ejendom til dem, der ikke har så meget og vil time dem. Hvad så, hvis man så er studerende, og man så lever på sin SU, men man simpelthen ikke har det overskud til at give til andre? Hvad fanden gør man så? Jamen, så giver man ikke noget. Så hjælper man måske på en anden måde med at give af ens tid, hjælpe med nogle daglige pligter eller sådan noget. Og den 4. søjle, det er fasten. Det betyder, at vi måneder om året faster fra mad, for at blive renset fra alt det urene, vi ellers indtager, og blive renset fra synd. Så det spiser ikke noget? Jo, selvfølgelig må man det. Ellers overlever man jo ikke. Men man må ikke spise noget fra solopgang til solnedgang. Og man må hverken indtage vådt eller tørt. Men efter solen er gået ned, så må man gerne spise. Der er dog nogle tilfælde, hvor man ikke behøver at faste. Det er over for gravide, kvinder med menstruation, syge og børn. Og de ældre selvfølgelig. Så har vi jo næsten hørt om alle søjlerne. Men så mangler vi kun den sidste. Det gør vi. Vi mangler med pilgrimsrejsen. Og hvad går den så ud på? Jo, vi skal som muslimer mindst 1 gang i livet, hvis vi ikke sætter økonomi og helbred på spil, besøge Mekka og deltage i byens ritualer. Men altså, jeg forstår altså ikke, hvorfor man kan tro på sådan noget. Altså, jeg har respekt for, at du kan tro, men jeg forstår det altså ikke. Ja, det er også fint, Mika. Når man tror på noget, så bliver det vel en del af ens liv, gør det ikke det? Altså, det er jo ikke altid lige nemt, især ikke med den kultur, som vi lever med her i Danmark. Og det danske samfund er jo ikke ligefrem just bygget op til, at muslimer de bare kan leve i det. Og bede i arbejdstiden og sådan noget, det arbejdsgiverne sgu ikke så glade for altid. Og i de arabiske lande har alle fri på de tidspunkter, hvor man skal bede, så det er lidt nemmere nede i Mellemøsten. Så siger jeg mange tak for jeres bidrag i dag. Det har været utroligt spændende at høre om. Tak fordi I kom. Næste uge får vi besøg af en kristen og hinduist og diskuterer problemerne omkring tilgivelse.